din helt egen personlige meditation. Find et sted, du føler dig godt tilpas. Sæt dig ned, eller læg dig ned, og bare sæt dig godt til rette. Put noget i ørerne, så du kan koncentrere dig om det, der nu lige er godt for dig lige nu. Træk vejret dybt ned i maven 3 gange. Pust ud. Træk vejret ind. Puste ud. Mærk, hvordan maven bliver dejligt stor og rund. Træk vejret ind. Og puste ud igen. Bare fortsæt din vejrtrækning helt ganske normalt, ligesom det nu passer dig. Bare mærk, hvordan du slapper mere og mere af. Hvordan du mærker åndelaget. Hvordan din krop bare bliver mere og mere tung. Bare bliver mere og mere tung. Og du har det, som om du bare flyder med strømmen. Bare lad dig flyde ind i det, der nu er. Lad dig fylde med de lyde, der er omkring dig. Og bare vær med det. Ha' en fornemmelse af, at du bare rækker armene ud og tager imod det, der nu kommer til dig. Bare sig ja tak til det, der nu kommer. Kommer der noget til dig, som du ikke føler dig helt godt tilpas i, så bare sig velkommen til det. Og lad det forsvinde igen, uden at have gjort de helt store aftryk, men bare have været der. Og så har du ikke behov for det. Bare lad dig flyde med af omverdenen. Lad dig flyde med af de tanker, de følelser, der dukker op lige nu. Mærk dem. Føles det godt? Føles det skidt? Eller føler du ingenting?
Bare lad dig flyde med af det. Føles de ikke gode for dig, så bare sige farvel til det. Og sige tak for denne gang. Har du brug for mere tid, så bare sæt denne meditation på pause. Når du kommer tilbage, eller når du har føler for det, så kommer du bare tilbage til rummet, til det sted, hvor du nu enten sidder eller ligger. Mærker, hvordan underlaget er mod din krop. Rækker lidt med tæerne for at få liv igen, for at mærke din egen krop igen, for at mærke dig selv igen. Når du føler, du er klar, så åbner du bare øjnene og fortsætter med det, du nu havde gang i.